Lance. Go. Yeah. Good. Good. Yes, out. Aber eine Füße, aber eine Füße. Hat. Ja. Oh. Dann ist es in der Augen los. Ja. Hoch,
Man modtager gruppen fra fase opgående, nu er det også kig på. Ude og kig på fase opgående. Der stille. Tag dig ud stille. Gå ned, op og stå, og så hen til mig. Ja. Go. Ja. Et skridt. Ned. Over til mig. Over til mig. Og Maxine. Ud. Et skridt. Ned. Op og stå, op og stå, op og stå, op og stå. Det er mig. Kom igen. Ud. Et skridt. Ned. Kom igen. Op og stå, op og stå. To mere. Et skridt, to, kom, op, op, op. Sidste. Og Max hen. To, et skridt, to, op, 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 op. Ja, David, David. Go! Yeah. Hot!